Er der nogen hundebasser? Er der nogen hundebasser? Kommer I ikke lige herud? Kommer I ikke lige herud? Jeg er lidt ked af at sige, at vi ikke har så meget legetøj herude. Men kan vi finde noget tøj? Kommer I? Kommer I? Kan I se, hvor lidt legetøj der er? Der har vist været nogen at låne det. Ej, hvor er det kedeligt. Du kan da bare komme herud til mig. Jamen, jeg er sikker på, at jeg har åbnet. Ja. Kommer I herud? Hvad? Kommer I ud? Hvad? Kommer I ud til mig? Krøllede pige. Kom her, Hena, i stedet for. Skal vi se, hende er lige bedt i numsen. Det er Paris' valp, og hun er solgt. Ja, er I frække? Kom her, hende, i stedet for. Kom her, hende. I dag vender kameraet anderledes. Kom her, hende. Kom her, hende til mig, i stedet for. I skal ikke ud i rummet. Nej, I skal ikke ud i rummet. Kom nu, kom nu, kom nu. De render derhen, fordi det er åbenbart lidt spændende. Det var godt, du kom hen til mig, fordi så har jeg da nogen at snakke med. Hej med dig, sorte. Hej med dig, sorte. Ja, det var godt. Er du fin? Ja, det var det. Er sort fin? Hva? Kommer I ikke herhen? Kan du have det godt? Nå, vi er lige ved at filme, Louise. Det kan være, du lige kommer lidt hen og filmer sammen med os, Louise. Det kan være, at jeg lige skal sende alle de her ting. Ja. Det er lige, de kigger på Louise, der går ind ad døren. Ja. Dinosaurusen. Jeg kunne ikke stå på. Kom så, Louise. Kom og snak med os, Louise. Fordi så kan jeg videofilme alle hundebørnene. Fordi de vil hellere stå herhen ved hegnet. Så nu kommer Louise. Yeah, nu kommer tante Louise. Jeg har aldrig mødt jer før, men jeg har savnet jer. Så. Hva? Jeg har savnet jer. Det kan være, Asbjørn også kommer. Kommer du også, Asbjørn? Hvad? Kommer du også, Asbjørn? Ja. Men det er fordi, det er Paris' valp. Nå, det er Paris' valp. Ja, der kom Asbjørns ben. Åh, hvad kan den? Prøv lige at se den her op. Åh, se, det er meget god. Hvad vil den her? Er den her også god? Er den ikke god? Gå efter bolden, ikke efter manden. Amen. Hvor er I henne? Jeg kan altså se nogen, der rammer helt deroppe bag det. Vi kan simpelthen ikke se, at der er rammer derovre. Kom her. Her har vi en lille pige. Tante Louise her. Herhen i kameraet, skulle jeg sige. Det er ikke det. Altså, du kan lige sætte her med, Asbjørn. De har ordentligt spist. Sådan. Ja, de har spist. Og I skal ikke lege omvæbe purer. Hvad? Nej, hvad spiser du? Du har fået en tykke ting. Det er ikke fordi, de ikke har spist tykke ting, men hver ting til sin tid. De har tabt halsbåndet, nogle af dem. Er det, lad os se en gang. Hvad mangler vi? Er det rød, der mangler halsbånd? Har vi en, der hedder? Vi har en gul og en lyserød. Og en lilla. Og en lilla. Og en grå. Og en grå. Og så mangler rød. Hun mangler sit halsbånd. Så hende uden halsbånd. Ja. Må du se den der. Det er... Hvad laver I? Smager han godt? Gør han? Du var god til smager han godt? Du var god til. Hvad med dig? Hvad så med dig? Åh, du er en stor bamse. Det er blå. Det er en stor bamse. Ja, det er blå, som både er fræk og lidt blød lidt i virkeligheden. Lidt blød. Ikke? Hvad er det med Louises tær? Jamen, jeg ved ikke, hvad er det med Louises tær? Ja. Det er bare det, der en har smagt på dem, så... Er det hyggeligt? Ej,
Hvad laver I derovre bagved? Hvad laver I? Hva? Kan du ikke lige bide den her for mig? Nå, den der. Hvis jeg ikke skal reagere på det der, så skal det cirka være nu. Den der, ja. Jamen, det er ked af rød. Undskyld. Men sådan er livet, desværre. Og det vil sige, når lille rød her, hun kommer til at bide noget, der er absolut forbudt at bide i, såsom Louises tær, så trykkede jeg lidt på hende med min hånd her. Og det hedder, at man gav den et bid. Ikke også? Ja, det kan man. Og Asman, kan du ikke prøve at flytte den kurv der? Fordi jeg kan slet ikke se hundevalpene for bare noget kurv. Bare sæt den op i sofaen måske. Ikke også? Og så du lige stikker hånden rundt om hjørnen, så er der en, der ligger der. Jeg tror, den har noget tykke ting. Og det er ikke, fordi den ikke må have tykke ting. Det er bare, fordi nu vil vi gerne filme dem, og når de så ligger deromme bagved. Det er ikke sikkert, den har noget. Har den noget? Har du noget? Nej, det kan være, der ikke var noget. Blom fræk, den lige der. Jeg vil gerne lige have dig. Hvem har vi her? Det er Paris' valp. Valp. Ikke valpe. Valp. Hvorfor du sådan en lille brillermaskine? Du skal ikke have mig, kan jeg sætte til dig. Nej, men sådan er det. Hvad er der i gang hjemme nu? Ja, sådan. Kommer I ikke herhen her i stedet for? Hva? Men selvfølgelig det der kameraholder, det er måske noget af det sjoveste. Ja, det var en dejlig forhindringsleg. Du kan da godt gå forbi. Du kan da bare gå. Hva? Du kan da bare gå. Du er en lille lort. Jamen, du er en lille lort. Jamen, du er også en lille lort. Du er også en lille lort. Har du fat i? Lille lort. Hvem har vi her? Det er sort. Og du var en stor, flot dreng. Ej, du var en stor, flotteste dreng. Det er sorte dreng. Det skal siges, at det faktisk er et lidt dårligt tidspunkt at lege sådan med dem, fordi de har næsten lige spist. Ja, de er lidt tykke i maven. På maven. Skal du prøve at se her? Nå, okay. Derhen. Der var det. Paris' krøllede valg der. Den er lige 14.